Nå helvede! Jeg har skrevet på Facebook! Ja, YouTube! Så er der hun! Jeg får lyst til at gaffe! Just go up on Facebook, or YouTube, or video googler. Sign up. I gotta get my 10 team, huh? Jeg kan tage en timer på min lærer, der går til to. Hey, vi lægger det ud, hey, vi lægger det ud på YouTube. Det er det her for nu. Homo jeg ikke på nu, for. I got the sense.